er Michael med en ny Minecraft-video. Jeg havde lige lidt problemer, så den kom først lige ud nu. Men altså, lad os få bygget vores næste hus til byen. Først starter vi med at bruge de her fliser. Vi sætter den i sådan en lille slags, ikke en firkant, men ja, det får I at se. Jeg ved ikke, det er hvor stort det skal blive, men det skulle meget gerne se sådan her ud. Måske lige lidt dumt ud. Så vi kan sætte. Vi kan lige. Så måske også lige lidt længere her. Grunden til at jeg ikke lige siger hvor langt det er, fordi at det her hus, der skal man sådan selv bestemme, hvor langt og stort man vil have det. Men jeg vil gerne have det sådan her. Og så hvis jeg lige sletter de her to, så går jeg herud. Sådan. Sådan der. Det her bliver et lidt stort hus. Men så skal det jo være der er døren. Okay. Så sætter jeg så. Ser vi lige om den kan. Det kan den ikke. Okay. Så gør jeg sådan her, hvor jeg tager noget brosten og ødelægger den. Sådan der. Det gør jeg i alle sider. Sådan. Men jeg håber, at I kunne lide min sidste video. Og igen, hvis I har andre idéer til, hvad jeg skal lave, så kan I bare sende det. Og så skal jeg prøve at se, om det er noget, jeg kan lave. Men nu ser det i hvert fald sådan her ud. Så er jeg noget brosten. Nej, noget egetræ. Så. Og her. Det laver jeg så hele vejen rundt. På min sidste video, der glemte jeg lige at sætte min nye intro ind, men det husker jeg. Det har jeg jo husket på den her. Men den håber jeg også, at I kan lide.
Jeg skruer lige lidt ned for musikken. Bare sådan. Sådan. Så ser det meget pænt ud. Så laver vi lige en åbning her. Det bliver et lidt stort hus i forhold til de andre, men det er fint nok. Så kan jeg så tage her, og skal jeg bruge nogle fliser. Sådan. Og her. Men som jeg har sagt i en af de andre Minecraft-videoer, så når jeg har sådan fået nogle flere abonnenter og sådan, så og byen er blevet ret stor med en masse huse og sådan, så lægger jeg et link, hvor at man kan installere banen til sit eget Minecraft, men det skal jeg nok lave en video om. Skal jeg bruge noget glas. Sådan. Men den næste video, det bliver jo en sådan en en random video, altså der hvor jeg bygger ting. Så, og jeg kan godt afsløre, at det er en mini katapult, men den kommer i hvert fald ud på fredag, håber jeg. Jeg er næsten helt sikker på, at jeg kan nå det. Men en ting, jeg lige kan se, det er den her. Det er den fra den nye opdatering, der lyser op. Den kan stå her. Det ser meget pænt ud. Hvis jeg lige sletter den der. Sådan. Og så kan jeg tage egetræ og filteret ud. Så er det også ved at blive dag.
Men altså, alle de andre huse, jeg har ikke lavet særlig meget med det her kort, men det ser da meget pænt ud. Men inde på min hjemmeside, der kan I også skrive en kommentar eller en besked, eller skrive på min e-mail. Eller send mig en e-mail, mener jeg. Hvis I har spørgsmål eller noget, kan jeg selvfølgelig også bare skrive det nede i kommentaren. Jeg laver lige gulvet til sidst. Sådan. Men heroppe, der har jeg tænkt mig, at der skulle være en slags terrasse. Så der sætter jeg noget græs op, for at det ser lidt pænt ud til at starte med. Skal jeg lige der, ben i. Jeg vil ikke have nogen blomster. Sådan. Så kan jeg lave et lille bord heroppe. Skal jeg bruge i hvert fald det her. Noget hegn. Og noget. Det har jeg. Okay. Så sætter jeg bare. Så tager jeg noget brosten, altså fliser, og nogle egetræs fliser. De er mørke. Sådan. Og så kan jeg sætte en stol.
Og så en stol. Men ja, så kan jeg også lige sætte noget græs herover. Sådan. Så er der en lille terrasse op på taget. For at komme derop, så kan jeg lave en lille trappe. Sådan. Det ser meget pænt ud. Som jeg altid plejer med de huse jeg laver, så laver jeg jo lige sådan her. Sådan. Og der. Sådan. Så ser det pænt ud. Så er det bare indeni. Der speeder jeg det lige op med gulvet. Men til gulvet, der skal jeg i hvert fald bruge, jeg tror jeg vælger det mørke. Lidt for mørkt. Så tager jeg det lyse. Okay, men det speeder jeg lige op. Okay, så fik jeg gjort det. Men ja, jeg gør det lige til i dag. Så dækker jeg lige det her til herop. Det er fint nok sådan her. Jeg kan sætte et vindue.
Sådan. Og så kan jeg lige udfylde det med nogle billeder og sådan. Der. Og en seng. Så kan jeg også lige lave en lampe. Der. Sådan der. Den kan stå herhen. De udfylder sådan lige lidt af pladsen. Det er jo meget godt. Det var lige for stor. Det var ikke. Ja. Så bare det der igen. Og der behøver vel ikke være noget der. Glem det. Okay, så kan jeg bare tage en kiste, et crafting table og en ovn. Så kan der stå en kiste her. Kan der stå en her. Og arbejdsbord, det kan dog være herhen. Og så kan jeg jo have et lille slags køkken her. Ja, men altså resten, det kan man jo selv indrette. Og som det sidste vil jeg lige sætte en dør. Sådan, men ja, det var altså den her gang. Der kommer en ny video på fredag, men vi ses. Hej!